Hej og velkommen tilbage. I dag der kigger vi lige på en ny Kina ting jeg har fået. Jeg har slet ikke pakket den ud endnu, så det bliver lidt spændende. Og så har jeg fået nogle spørgsmål jeg lige vil svare på. Jeg har fået en ny t-shirt igen nu. Se, det er ligesom det gennemgående tema i det her. Chinese equipment må det jo stå for. For det står for alle de kinesiske ting. Sidste gang der snakkede vi om den der QI wireless charger, den med den gennemsigtige plade. Jeg har fået den her. Det er også sådan en wireless charger, der skulle kunne lade telefonen trådløst, hvad man lægger den på pladen, så den skal vi lige se hvordan den er. Umiddelbart så ser det jo fornuftigt ud, både med æsken og papir. Men det minder utrolig meget om den anden. Nu tager vi den ud, så kan vi se. Okay, først og fremmest, der er noget, der minder om en manual med, på engelsk. Der står der, beskrivelse, wireless charger, QI standard, specifikationer, pakkeindhold, men ingen producent eller kontaktoplysninger. I æsken, der er et USB til micro-USB kabel, og så er der den her charger. Den er meget lille, synes jeg. Jeg har den gamle. Den anden, vi kigger på lige her. Skal vi se. Den svarer faktisk til det inde i midten på den anden der. Den er også markeret med CFC-mærkning. Der står 5 volt, 1500 milliampere. Lavet i Kina. Ja, men lad os da se, om den virker. Den skulle sådan set kunne lade fra USB også. Godt nok et kort kabel. Så prøver vi lige herovre. Og så skal vi lige finde stikket. Na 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 na. Den er svær at få i. Rigtig svær at få i. Den er ligesom om den ikke sidder lige for hullet. Jamen, den kom i nu. Så prøver jeg lige at tage min telefon og lægge på. Jo, den virker fint. Nu prøver vi bare at lade den ligge lidt her. Det får at se, om den bliver varm. Så var der nogle af de her spørgsmål. Det ene spørgsmål, det jeg har fået på Facebook. Og det er faktisk et langt spørgsmål. Det er fra en, der hedder Kenneth. Nu læser jeg op, hvad han skriver. Hej Martin. Jeg skriver til dig, da jeg har et ønske om en Arduino tutorial på YouTube. Jeg kunne godt tænke mig at lave en Arduino robot, som kan køre rundt i min lejlighed af sig selv og måle temperatur plus luftfugtighed. Denne data skal så sendes til mobilen, ellers så skulle den kunne lyse op i forskellige farver efter temperatur. Grøn for god temp, rød for varm, blå for kold. Måske endda begge dele. Jeg tænker på, at den kan laves med en basic Arduino car chassis. Den kan jeg ikke. To bagmotor plus et frihjul, samt ultralydssensor osv. osv. Ja, du har ret. Jeg sidder bare lige og prøver at forestille mig det ind i hovedet. Jeg tager lige et stykke papir op fra panderen. Okay. Det er der sådan set ikke noget større problem i at bygge den der. Problemet det bliver i at få den til at finde rundt i dit hus af sig selv. Jeg ved ikke om du kan huske måske. Ja, det kommer an på hvor gammel du er. Da jeg var barn, der havde vi sådan nogle små legetøjsbiler, så satte man strøm i dem. Og så kørte de bare fremad, indtil de kørte ind i noget. Så stoppede de, og så drejede de lidt, så kørte de fremad. Det var en måde man omgik på at bygge sensorer på bilerne. Det du gerne vil have, det er jo formentlig, at den bare kører en fast bane, kører ind i et rum, måler, kører hen i det næste rum, måler. Det kan man også godt. Så skal du bare have kalibreret hele den rute, og du skal sørge for, at ruten er fri, der må ikke være nogen afvigelser. Jeg tror faktisk, det vil være billigere at sætte flere Arduino op, end at bygge den der bil. Men det er ikke umuligt.
Så nu, til at bygge sådan en bil der, nu snakker du om, at den har, jeg tegner lige her. Sådan der. Ups, der to baghjul og et frihjul. Ja, det er klart. Så skal du bruge sådan en som den her chip her, for at få det til at fungere. Det er en H-bro. H-broen, den kan jo styre et hjul ad gangen, eller den kan styre begge to på en gang, alt efter hvordan man lukker den op. Den har jeg faktisk lavet en video på, H-broen. Og det er sådan set bare til at få den til at køre frem og tilbage og dreje. Det vi så skal kigge på, det var jo temperatur og luftmåling. Det har vi også lavet en video på. Og det kan sagtens komme på den samme Arduino. Der hvor du kommer i et problem med det her, det er hvis du bruger en Arduino Uno, Pro Mini eller Nano. De små Arduinoer. Og der kommer du i et problem med hukommelsen. Der er simpelthen ikke plads til at skrive så stort et program på. Så du skal sådan set have fat i en Mega. Så jeg har en liggende her. Ikke, men Megan, det er jo den er noget længere. Men det er sådan set fuldstændig lige meget den fysiske størrelse. Det er selve chippen, Atmel-chippen på Megan, den har, jeg mener det er 256 kilobytes hukommelse, du kan programmere i. Hvor Unoen den har, det er sgu 8 kilobyte. Så hvis du skal gøre det på den måde, som du gerne vil med at have den til at køre rundt, Så bliver det et ret omfattende projekt. Ikke fordi vi skal måle temperatur og vise på måske nogle lys eller skrive til nettet. Men formentlig fordi, at du skal have det her til at køre rundt. Og det er der udfordringen ligger. Udfordringen ligger i at få din robot til at køre rundt imellem dine rum. Der er mange måder at gøre det på. Det er en rigtig populær måde, mange universitetsstuderende rundt omkring de gør på. Det er, at de bruger de der ultralydssensorer, der er sådan to, det ligner sådan to øjne, og dem monterer man foran på sin robot. Og så skal du sådan set have lavet, kortlagt en rute for den inden, det vil sige, at du skal rundt lave en masse målinger. Du kan også få den til at køre af sig selv, men så kan du ikke altid garantere, at der hvor den måler, det er det rigtige rum. En anden mulighed, det vil være at sætte op et det er en meget avanceret mulighed. Det er et GPS-system i dit hus. Det vil sige, at du har nogle faste punkter, som sender et signal til din Arduino. Og den kan så ud fra de her punkter hele tiden finde ud af, hvor dens egen position er. Det er meget omfattende. Men ikke umuligt. Det jeg synes, du skulle gøre, hvis det kommer selvfølgelig også helt an på, hvor mange rum du har. Det ved jeg ikke. Hvis jeg skulle gøre noget af det der, så vil jeg nok tage en 2-3 Pro Mini'er. Okay, dem så jeg lige en af. Synes jeg. Det er en meget lille Arduino. Og det er faktisk en af dem, jeg bruger til næsten alle projekter, jeg går og laver. Fordi den er lille og handy. Nem at arbejde med. Nej, det har jeg ikke. Men jeg har da, jo, jeg har da en her. Det er den der. Ledningen her på, det er jo bare til USB, så jeg kan programmere den. Og det er rigtig lækkert. Det betyder, at man kan sådan set efterlade et USB-stik på sin enhed, så man kan sætte sin bærbare tastatur på, så at tage enheden med væk fra, hvor du installerer den. Så nogle vil jeg sætte op rundt omkring, og så vil jeg få dem til at lave de målinger. Og så vil jeg putte et Wi-Fi-modul på dem, og så vil jeg samle dataen på en det kræver så godt nok, at du har en server til at køre. Det kan så være en Arduino-server. Der kan så være det problem med, at den kun kan sende og modtage til én enhed ad gangen. Så der er noget klokkalibrering, der skal foregå, for at de ikke alle sammen sender på samme tid. Eller du kan programmere dig ud af det ved at sige, den server der, den skal jo sige, nu modtager jeg data fra rum 1. Så har vi rum 1, 2, 3, 4. Så har vi serveren. Det vil sige, at nu er jeg klar til at modtage data fra rum 1. Det vil sige, at det kan godt være, at de sender alle 4. Men den vil kun acceptere koden fra rum 1. Når den så er færdig med at modtage det, den skal fra rum 1, så siger den, nu vil jeg gerne have koden fra rum 2.
Det er en anden mulighed at få dataen samlet på. Og når det så er samlet, så vil jeg sådan set smide det op på en SQL-server eller lignende. Og så kan jeg jo så lave et web-extract, hvor jeg så kan enten sende det til en mobiltelefon eller have det på en hjemmeside. Nok endnu bedre at have det på en hjemmeside. For det der med at sende det til telefoner, det kræver push-notifikationer, og alt efter om du bruger Android eller iPhone, så kan det godt være ret omstændigt. Og der bliver også noget med en masse tilladelser og sikkerhed. Så der tror jeg faktisk, det vil være smartere at have en hjemmeside. Den kan du jo lægge bag en kode, eller bare lave som sådan en oplysningsside. Der skal vel ikke noget ved, at folk de kan se, hvad temperaturen er i dit hus. Og så kan du lave kurver og statistik. Jeg har vist lavet noget engang. Jeg kigger lige her, jeg er ret sikker på, at jeg lavede et lignende projekt engang. Hvis jeg ikke slette den igen. Nej, den var der. Nu skal jeg lige skifte skærm. Den er her. Det er et gammelt projekt, jeg havde med en Arduino-sensor. Og jeg brugte det der ESP8266-modul til at sende trådløst til min router. Og så på min computer, så lavede jeg en log. Og der skete et eller andet med serveren, fordi de der, de var sådan set fordelt herhenne, som man kunne se. Men den sidste, og den hedder PIR, det er den der. Det hænger sammen med den kolonne herovre. Og det betyder, at jeg havde en bevægelsessensor på min Arduino, så når der var bevægelse, så blev den høj, eller så var den 0. Temperatursensor, og jeg havde luftfugtighed, lyssensor, datotidsgruppe, en militær udtryk, og så ID. ID, det er bare målinger. Datotidsgruppe, den har jeg der. Så kan vi se, det var den 27.12.2015. Det var den sidste måling, jeg lavede. Der målte jeg en lysværdi på 372. Det er ikke lumen. Det er bare en værdi, det er en generisk værdi, du kan ikke sige, at det er en fast værdi. Og vores luftfugtighed på 42, temperatur på 22. Og jeg har lavet en lille kurve over det hernede også, når software jeg fandt, det ser rigtig rodet ud i bunden, men det er temperaturen, den skriver ud i bunden, nej, datorerne. Men så kan man jo se her. Rigtig fint. Ja, ja. Så derfor så ved jeg, det er ikke helt umuligt. Men det er et stort projekt, lige snart du skal have flere til at snakke sammen om det. Har du en, der skal snakke selv om det, så er det ret overskueligt og til at overkomme. Og hvis jeg var dig, så vil jeg starte med at bygge en, der måler temperatur og luftfugtighed, og så vil jeg få den til at... Hvis jeg vil have det til at sende til en telefon, så vil jeg have den ene til du til telefonen. Når det fungerer, så vil jeg så udbygge mit system til, at hvis jeg har flere sensorer. Ja, det bærer lidt hen af, at jeg gerne vil væk fra den der robot. Men mindre du har en robotstøvsuger selvfølgelig, der kører rundt i dit hus, så kunne du sådan set montere det oven på ryggen af den. Det tror jeg så til ikke skulle være noget vejen for. Men mindre det er sådan en, der kører ind i en ladestation, så der skal du lige tage højde for, at der er en ladestation, den skal bakke ind i. Og hvis der er sensor ovenpå den også, der er der nogle af dem, de har jo sådan en sensor, så hvis katten sætter sig på dem, så kører de ikke, eller hvem ved. Det er en mulighed. Jeg er bare ikke glad for det der med at have en robot, der kører rundt af sig selv for at måle de her ting. Men det er ikke umuligt. Næste spørgsmål. Det var så en, der hedder Benny. Hvor er den henne? Den var der. Benny Årlund, eller Arnund. Hej Martin, jeg har set din video på YouTube. Jeg råder med at sætte en Arduino Mega. Det var den, vi snakkede om, du skulle bruge til robotten. Til at virke som PLC til mit træpilleprojekt, som jeg har kørende. Jeg er værktøjsmager og er ikke helt inde i programmeringssprog. Kunne godt bruge idéer eller hjælp. Yes, det er klart. Nu ved jeg ikke lige, hvor vidt projektet, hvad det drejer sig om, ud over det træpilleprojekt. Men jeg kunne forestille mig, det er noget med, at... du vil tænde og slukke for en snegl, måske, der skal fylde på. Og det kunne også være, der var noget med at tænde og slukke for noget strøm til pillefyret til sig selv. Kunne jeg forestille mig. Der er måske nogle temperaturmålinger også, eller nogle sensorer. I bund og grund, hvis du skal bruge en Arduino som PLC, så skal du programmere den stadigvæk i Arduinoen. Og der vil jeg faktisk anbefale, at du ser nogle af de tidligere videoer, jeg lavede sidste år her, med styring af Arduino.
Altså simpelthen bare tænde og slukke for portene. For det er jo egentlig det, en PLC den gør. Den har jo bare nogle port, som tænder og slukker. Og det kan Arduinoen fint klare. Forskellen er måske, at en PLC den kører som regel 48 volt, og en Arduino den kører 5 volt. Men det er jo bare et spørgsmål om de relæer, man kører ud til, hvor meget de skal bruge for at kunne aktivere og deaktivere. Sådan praktisk, så kunne jeg ikke se noget problem i at lave det med en Arduino, og jeg tror, det er en rigtig god idé. Du skal bare passe på med lidt strøm, for der kan være noget med, at det kan være pissefarligt at blande sådan noget lavspænding styringsteknik med almindelig strøm. Skal vi lige se. Jeg vil i hvert fald anbefale, at du kigger på de der videoer, jeg har omkring høje og lave indstillinger på en Arduino. Fordi der snakker vi lidt om, hvordan man sætter outputtet på portene til at være høj, og inputtet, eller outputtet til at være lav også. Og du har formentlig nogle sensorer på. Der hvor det kan være svært for folk, det er tit at få kalibreret de her sensorer til, at den skal aktivere et eller andet på Arduinoen. Og der er en video, vi ikke har med endnu. Det er noget, der hedder mapping. Nu skriver jeg lige op her, fordi det kan jeg godt se. Det skal man da kunne vide lidt om. Mapping af sensorværdier, det er sådan set, at man siger, hvis vi skal kalibrere en sensor, så sætter jeg sensoren til min Arduino, eller en anden en, man til. Og så måler jeg den laveste værdi, min sensor den kan lave. Og jeg måler den højeste værdi, min sensor kan lave. Og så prøver jeg at finde den værdi, hvor jeg skal have min ting til at aktivere. Den laveste værdi, jamen det er min 0-værdi, og min højeste værdi, den skal jeg så have sat til at være min 100% værdi. Uanset hvad tal det så end er, fordi det kan jo være alt muligt, det er jo målt på, baseret på strøm. Og så min aktiveringsværdi, det er sådan set de tre værdier, jeg skal vide. Fordi når jeg så programmerer min Arduino, så skal jeg ind og lave det, der hedder mapping, hvor jeg så kortlægger de her to grænseværdier, og så måler på og siger, nu rammer jeg min skifteværdi, og så er det, jeg skal se, er jeg over eller under min skifteværdi, og så skal jeg reagere ud fra det. Den skifteværdi, det er jo egentlig den, der skal bestemme, om en af mine andre porte skal være høje eller lave, altså tændt eller slukket. Og det er jo en af de der ting, du skal overveje at kigge på, når du skal have sådan en sensor inkorporeret i et Arduino-projekt. Og det gælder faktisk alle sensorer, hvis man skal have noget til at reagere, altså reaktivt. Men mindre du er ved at bygge en PID-controller. Men så skal du have noget matematik ind over. Der er det en god. Jeg har ikke lavet nogen PID-controller-videoer, fordi det er. Jeg vil ikke sige, det er avanceret, men det kræver at lidt mere matematik ind i sine Arduino-projekter. Og der kan det være svært, fordi vi skal både differentiere og integrere nogle værdier om til maskinkode, som skal så proppes ind i Arduinoen. Så udover matematikken, som skal oversættes, så skal vi også have oversat til programmering bagefter. Det kan sagtens lade sig gøre, fordi sådan noget som 3D-printer og den slags, de bruger PID-reguleringer. Og de er Arduino-baseret, de fleste af dem. Nu har vi fået svaret lidt på nogle spørgsmål. Der var vist kun to den her gang. Nu skal vi så se. Nu har min telefon lagt lidt på den her. 100%? Ja, den var næsten 100. Den var 97, da jeg lagde den på. Jeg mærker det. Jeg kan mærke en lille smule varme her i midten. Det jeg er bekymret for med de her trådløse enheder, det er jo, at i realitet så sidder der jo bare en spole herinde i. Og det gør der jo sådan set også på bagsiden af telefonen. Det er derfor, man kan overføre strømmen på den her måde. Og det er klart, når du flytter varme over på den måde, så, eller flytter strøm over på den her måde, så udvikler du noget varme. Det jeg gerne vil vide, det er, at bliver det her så varmt, at det smelter, eller er en potentiel brandfare? Fordi jeg ved sgu ikke rigtigt, om de har testet det. Jeg har set mange ting fra Shenzhen, blandt andet i Kina, hvordan de udvikler deres produkter. Og det er jo helt fantastisk, og vi har slet ingen chance herhjemme i Danmark for at konkurrere med de her produkter på udviklingen. Men vi har en helt klart fordel ved at konkurrere med dem på kvalitet.
Fordi selvom de udvikler deres produkter enormt hurtigt, og de kommer på produktion, sådan det er fra, at du har fået idéen, der går måske en uge, så kan man begynde at købe de her ting på nettet, så får de ikke lavet nogen produkttests. Det kan godt være, at de lever op til den der CE-mærkning. Der er faktisk en anden ting her, der står ikke ROS. Den lever højst sandsynligt op til ROS-kravet, men det står der ikke. Det er kravet om blyfri produkter. Den test, de ligesom mangler, det er, at de mangler at sætte... Nu står der 1500 mA på. Det er fint. Så vil jeg gerne have en belastning på den her på 1500 mA i et døgn eller mere, for at se, hvad sker der med den her, når den er blevet belastet max i lang tid. Den test, den laver de jo ikke i Kina. Tror jeg ikke. Der er selvfølgelig, nu skal vi passe på, fordi der er nogle kinesiske producenter, de gør rigtig meget ud af det der, de har store testcenter. Men de har altså også nogle produkter, der ikke koster en 10'er på nettet. Og det er mistænkeligt, sådan en her koster en 10'er. Jeg ved godt, der er ikke noget teknologi i den. Hvis vi åbner den, så er der ingenting indeni, andet end en kobbertråd. Og måske en lille umærket chip, hvor de har puttet sådan noget klister henover, så vi ikke kan læse, hvad det er for en chip. Det er det. Selvfølgelig et USB-stik. Og det skal heller ikke koste noget. Men det er da sjovt, at andre produkter så koster 400-500% mere end den her. Eller når man lige skal huske at overveje, hvorfor de koster 400-500%. Jeg ved godt, vi bor i Danmark. Jeg ved, der er en grossist, der skal tjene nogle penge. Der er en mand fra Kina, der skal tjene nogle penge. Og vi har en stat, der skal tjene nogle penge. Og det forstår jeg fint, og det er helt fair. Men hvor mange penge er det lige, de skal tjene på sådan et produkt som det der? Det er jo lidt grotesk. Fordi går jeg op i butikkerne i Danmark og skal have sådan en der, så koster den måske 300 kroner. Den er ikke 300 kroner værd. Så det er meget mistænkeligt, når man kan få et produkt til en 10'er. Husk at passe på, når I køber de her produkter i Kina. Fordi det er sgu ikke alle sammen, der er i orden. Selvom det ser egentlig i orden. Den her, den virker det okay. Indtil videre. Jeg har ikke fået testet den dybere med fuld belastning. Men igen, der står den er CE-mærket. Den kan ikke være CE-mærket. Der er nogle krav, den ikke lever op til. Men de forsøger. De forsøger. Jeg ved ikke, hvem jeg skal kontakte her. Der står ingen producent på. Der står ingen ansvarlige virksomheder i Europa, som er distributører eller noget som helst. Selvfølgelig ved jeg da godt, hvor jeg har købt dem. Men et produkt på markedet i Europa skal kunne spores, så jeg kan ikke spore det her. Intet er der indikation, hvor den kommer fra. Så. Næsten. De er ved at være der. De er tæt på. Det var sådan cirka det, jeg havde for i dag. Jeg skal nok lige se og få kigget på en mapping video. Tak fordi I kiggede med. Og husk at subscribe, hvis I synes, det er nogle gode videoer, der er værd. Måske give en thumbs up. Og så ses vi næste gang. Hej.